Du har været flere gange i Ukraine, et land i krig. Hvordan reagerer familie og kolleger på, at du tager til Ukraine? For a few final shipments before the generators can be installed. Yes. What bits and pieces are missing? Særligt min mor og min kæreste havde der betænkeligheder første gang jeg skulle afsted, og sætter da også pris på en sms morgen og aften. Jeg har 2 gange, tror jeg, haft min kæreste med til de her online sikkerhedsbriefings, vi får op til turene. Man kan sige, at vi er rigtig heldige at være i super gode hænder. Der er styr på alt lige fra logistik og sikkerhed, når vi er afsted. Så vi kan koncentrere os om at gøre det, vi er bedst til. Kan vi tage den igen? Ja. Jeg hedder Alexander. Jeg er 32 år, og jeg bor i Silkeborg. Hvorfor har du meldt dig ind i Ingeniører Uden Grænser? And at that time, the generators, as far as I understood, they had arrived, but they were waiting for, the installation equipment. Jeg har været medlem i 5,5 år nu, og blev medlem i sin tid, fordi jeg synes, jeg håbede på, at det var en god måde at bruge noget af det, jeg kan til at gøre en forskel. And then the turbines were completely fixed and basically also. Og hvad er det, du er særlig god til? Jamen, jeg arbejder til daglig som projektleder og med forretningsudvikling og strategiudvikling. Så jeg tror, jeg er god til at skabe overblik. Så plejer jeg at omtale mig selv som sådan en teknologigeneralist. Jeg har en uddannelse med mig, som gør, at synes jeg selv i hvert fald, forholdsvis let ved at sætte mig ind i, om det er varmeforsyning, eller vandforsyning, eller energiforsyning. Yes. And then Trump was sworn in, and USA stopped. Så jeg prøver at bane vejen for, at de kloge hoveder kan komme de steder hen, hvor de gør mest gavn. And then I think for the long-term solution, we actually have a guy in our group that has made the blast protection windows at Copenhagen Airport. Det kan være i Ukraine, hvor de har jo masser af kompetencer og dygtige mennesker, men landet er i krig, så der er nogen, der skal fylde det her gap, så længe den her konflikt står på. You know, we're not there to tell them how to operate their plant, because they know the plant way better than we do. Hvis man er motiveret, hvis den slags motiverer en, så vil jeg sige, så er et langt stykke hen ad vejen, så det er jo nok. Du har lige været i Ukraine. Hvornår skal du afsted igen? Jamen, hvis vi holder kadencen fra første mission og så frem til nu, så er jeg afsted cirka en gang hver anden måned. Og deltager jo så ind imellem missionerne til infomøder, oplæg og så videre, både for at man kan sige, være nye frivillige, men også for at sprede budskabet. Zaporizhzhia. And then a few weeks later, the plant was hit again, and I think that's sort of where our communication with Serhiy stopped.